Poul Bertelsen, hvad er det, vi skal have her i Assens, du forestiller dig? Vi skal have et søbad. Det har Assens har haft fire søbade, mens nogen har ligget ud af kysten. Og det sidste, vi har haft, har ligget lige herhen imellem den gamle roklub og vejerboden, der ligger derhen. Men det areal her, hvor den gamle roklub lå, kunne være et fantastisk landfeste for at skabe adgangsforhold til et søbad, som kunne gå ud af en bro og danne et refugie, både for børn og unge og badegæster om sommeren, og for folk, der gerne vil have en vinterbadekultur om vinteren. Det er simpelthen det, der er det unikke ved Assens, at vi kan skabe noget som på vores kystmiljø. Ja. Vi er på vej op her, hvor der lå noget i gamle dage. Hvad var det, der lå heroppe? Heroppe lå søbadet imellem roklubben og den daværende havnemål. Nu har vejerboden og havnemålen taget noget af det stykke, som det gamle søbad lå på. Så derfor er det relevant at flytte det nye søbad hen, hvor den gamle roklub lå, da roklubben har fået nye og gode faciliteter over på Næs.